Vær god ved dit hår. Det er en del af din personlighed. Respons shampoo med Ektar. Respons shampoo med Ektar. Vær god ved dit hår. Ektar. Respons shampoo med ægte mit. Jeg følger mit. Langvarig virkning. Min hud bevarer venner til at bruge ud. For 2 måneder. Med morder og voldtog. Fix it, happy video, man. Kun 3.400. Fix it, happy video, man. Fjern det til. Fix it, happy video, man. Kun 3.495.